Mit navn er Niklas A. Larsen. Jeg kæmper for Danmark A, eller jeg er for Danmark A, og jeg skal kæmpe til Glory 40 den 29. april. Sidste gang, der kæmpede mod, eller da jeg skulle kæmpe mod Elmira, så blev jeg nødt til at sige fra 6 dage fra, før jeg røg på hospitalet. Jeg sagde, eller jeg havde, fik en bakterie, der hedder Staphylococcus. Og doktoren ville ikke lade mig kæmpe, selvom at jeg kom derover og sagde, at det her det er min største kamp. Du kan ikke sige nej. Du kan ikke, jeg bliver nødt til at kæmpe den her. Så selvom jeg rendte rundt og med feber og sørgede for at være så klar som overhovedet muligt, så sagde min doktor, prøv at det er livsfejl, du kan ikke gå op. Du bliver nødt til at aflyse. Så det var rigtig ærgerligt for mig. Det var staphylokokker er en sygdom, som er livstruende, og hvis du ikke får ramt den i tide, jamen så kan du risikere at dø af det. Første gang der opdagede de 5 dage senere, fordi de kiggede efter om jeg havde brækket noget, og så endte det med, at de var i tvivl om, de skulle skære mit ben af. Og heldigvis for mig anden gang, så vidste jeg, hvad det var, og så fik jeg det tjekket lige med det samme. Jeg mistede så kampen, men kom hurtigere på benene igen. Den 29. april, der jeg går i ringen for at vise, at det er der, jeg hører hjemme. Det er der, hvor at jeg har det bedst. Og jeg håber på, at uanset hvem der er i linjen, så vil jeg vise, at jeg er på en mission. Og det her, det er mit hjem. Jeg har en drøm om at blive den bedste. Og det vil jeg vise den 29. april. Og jeg håber samtidig, at han kommer med det bedste, han har, så vi kan vise folk et rigtig, rigtig flot show. Uanset hvem der står i linjen over for mig, så vil jeg være klar til dem. Jeg håber på at kæmpe med de bedste, så jeg kan vise, at jeg er den bedste. Glory 40 Copenhagen, featuring deadly Danish lightweights Mohamed Elmir and Niklas Larsen. Live from the Forum Copenhagen, Saturday, April 29th. Buy your tickets now at billetlund.dk.